Triple Disco Machine og Moskina plus The Nox var det her med Fireworks. Klokken den er 14 minutter i 9. Og nu er jeg altså tilbage på min plads, og det betyder, Mathilde, at vi skal til at have en selskabssang. Woohoo! Jeg har skrevet en sang. Mathilde, hun har fundet klaveret frem. Og med på telefonen, der har vi vores hovedperson. Det er nemlig Karina fra Nørresundby. Godmorgen, Karina. Godmorgen med jer. Godmorgen, Karina. Fortæl os, hvad det er for en selskab, du skal til. Det er en grisefest nede på noget, der hedder Industrikaféen i Nørresundby. Ja, en af de brune værnshuse. Det skal være rigtig brun, der griset nu, skal det. Og det skal lære. Ja. Anders, du har lavet en sang. Jeg har lavet en sang. Er den griset, eller hvad? Den er lidt griset. Jamen, det var fordi, at Karina fortalte jo det her med, at der er ikke noget me too, når I mødes til fest. Der må I gerne være nogle grisebasser. Og der er gris i stridige strømme, og I skal danse på bordene, og I skal hygge jer skal I til den her grisefest. Anders, du har fået verdens sjoveste idé til en melodi. Det krævede dog lige lidt aflytning fra min side, men vi er klar til det. Jeg har lyttet akkorderne af, jeg står her med klaveret. Jeg er klar. Er du klar, Anders? Ja, det er jeg nemlig. Karina, er du klar? Det er jeg, ja. Dejligt. Godt. Okay, jamen din grisefest-sang, den kommer her. Og nu ved jeg ikke, om du har set Løvernes Konge, men hvis du har, så kan du måske genkende melodien. Luau! På lørdag skal Karina til en grisefest. Ja. De må gerne spise gris. Og vi tager lige forfra. Ja, okay. Det skal være helt ordentligt. Langsommere, Mathilde. Langsom. Ja, okay. Er klar? Vi kører. Luau! På lørdag skal Karina til en grisefest. De skal spise gris, drikke øl og være blæst. Yeah. Ja, vi siger skål. Hør os alle skrål på svinet, som der ligger på dit bål. Her er skinke. Yum, yum. Til de flinke. Yum, yum, yum. Der er fedt nok. Yum, yum. I kan leve fedt nok nu. Lad os spise drik her på vores café. Yeah. Der er intet bedre end vores industri. Ja, vi siger skål. Hør os alle skrål på svinet, som der ligger på dit bål. Yeah. Her er skinke yum, yum, yum. Til de flinke yum, yum, yum. Der er fedt nok yum, yum. I kan leve fedt nok nu. Nu kommer der så et vers her, Karina. Så det tager vi som det er. Og så... Hvad mener du? Yes, vi prøver det. Er I klar? Oh, yeah. Oh, nej. Her hos os, der må du gerne være en gammel gris. Oh, der er ingen me too i vores paradis. Nej. Jeg vil sko og rør. Behøver ikke at spørge. Nej. Læg din hånd på mig, hvis du tør. Nej. Du må grise. Der er fisse. Nej. Der er gris nok. Jam, jam. Ikke for fisk nok nu. Her er skænke. Okay, til de flinke. Jam, jam, jam. Der er fedt nok. Jam, jam. I kan leve fedt nok nu. Ja, altså, jeg må indrømme mig også, at den der til sidst, den er, den er altså ikke helt tilfreds med. Nej, men det er jeg ked af. Den var lidt sværere at synge, end jeg havde regnet med, Karina, men jeg håber, I kan bruge det. Den var kanongod. Det var godt. Vi sender teksten til dig, Karina, så kan du gøre med, hvad du vil. Er du ikke sikker på, at det sidste vers der, Karina, det er helt, den lige inde i jeres målgruppe? Åh, nej. Jeg tror, den skal spilles på lørdag. Nej, det tænker jeg også, ikke, det skal. Det tror jeg på ingen måde, at du skal. Nå, jamen altså, Anders, jeg synes faktisk, du gjorde det rigtig godt. Tak. Ja, det gjorde du. Ja, det rigtig synes jeg. Godt. Ja. Tak for det. Karina, kan I have verdens bedste grisefest på lørdag? Jo, tak skal du have. Det er godt. Og have en dejlig mandag, Karina. Jo, tak, og i lige måde, I to. Tak. For det. Hej, Karina. Hej. Hej. Jop, jop. Jop, jop. Der er fedt nok. Jop, jop. Det kan leve fedt nok nu. Og hvad så? Programmet præsenteres af Reusers, Stenbukken, City Syd, Aalborg.